Ikke fortælle så frygtelig meget om Higgs, den har vi allerede hørt om. Men som sagt vil jeg prøve at sætte det ind i en historisk og til dels en idehistorisk og filosofisk ramme. Og måske anlægge et lidt mere kritisk perspektiv, end hvad der er gjort af de to tidligere foredrag. Men alligevel en lille ting om Higgs-partiklen, som jo er umådeligt berømt. Måske også lidt for berømt og berømt af lidt forkerte grunde. En af grundene er, at den har synonym, the God particle. Gudspartiklen, det er et begreb eller et ord, som der har fulgt den der partikel i mange år. Jeg behøver forhåbentlig ikke gøre opmærksom på, at hverken den partikel eller nogen som helst andre partikler eller kræfter inden for partikelfysikken har det fjerneste at gøre med Gud eller med religion. Ikke desto mindre, navnet der, det stammer altså fra en bog, der blev skrevet i 1990'erne, en populær bog af en amerikansk ledende partikelfysiker, Leon Lederman, Nobelpristager i fysik, og han foreslog oprindeligt sin udgiver, at han skulle kalde den The Goddamn Particle. Goddamn skal oversættes med nærmest den fandens partikel. Og der er altså forskel på Gud og fanden stadigvæk i dag. Det var en fandens partikel, fordi at fysikerne vidste, at den var der. De var temmelig sikre på, men de kunne ikke finde den. Og så overtalte udgiver ham altså til at glemme det der dame og kalde den The God Particle. Hvilket var et genialt kommercielt trick til sælgebogen, men selvfølgelig ganske uanstændigt i alle mulige andre henseender. Men det, jeg hovedsageligt vil gøre, det er at sætte denne opdagelse om moderne partikelfysik ind i en bredere historisk ramme. Og i en vis forstand, der kan man sige, at opdagelsen af Higgs-partiklen betegner kulminationen af en mere end århundrede lang udvikling, der med en vis retfærdiggørelse kan siges at gå tilbage til slutningen af 1890'erne. Det, som man i dag kalder moderne fysik, inklusive starten, den spæde start selvfølgelig på moderne partikelfysik, går tilbage til 1895. For at være mere præcis, så går det tilbage til slutningen af december 1894. Men en form for fysik, som på mange måder var ekstremt anderledes end det, som vi har hørt om i dag. Det var en meget beskeden start, og det var ikke en start, der var præget af fancy teorier med forudsigelser, der blev testet i laboratoriet. Det var en start, der med god grund kan siges at starte med Røntgens opdagelse af de usynlige stråler, der på dansk hedder Røntgenstråler, og ikke X-rays, men det er det samme. Og denne dengang temmelig ukendte tyske fysiker i Würzburg, han fandt altså ved lidt af tilfælde disse stråler, der gjorde ham umådeligt berømt. Pointen er, at man anede ikke, hvad de stråler var for noget. Man kunne ikke forklare dem. Deres egenskaber var ukendte. De to fysikerne på sengen. Det her meget berømte billede der i øvrigt, det er det første røntgenbillede nogensinde. Og det stammer ikke fra herr Røntgens hånd, som man nogle gange kan læse, det stammer fra Frau Bertha, hans kones hånd. Opdagelsen af røntgenstrålingen gav anledning til en lang række anden aktivitet inden for fysikken. Næsten som et spin-off fra den der opdagelse kom et halvt år senere opdagelsen af radioaktiviteten i Paris. Og her har vi Marie og Pierre Curie, to af de ledende skikkelser inden for radioaktivitetens udforskning. Igen har vi et eksempel på en opdagelse, som var totalt uforudset. Der var ikke den fjerneste anelse om, at der skulle være en spontant stråling, som uran og visse andre stoffer afgiver. Fysikerne blev taget på sengen. De var nødt til at tænke forfra igen. Og igen så har vi J.J. Thompson, Joseph John Thompson,
den engelske fysiker, der i 1897 argumenterede, at katodestråler består af negativt elektriske partikler, elektroner, og disse elektroner findes i alt stof. Elektronen er den ældste af de partikler, der stadigvæk bliver anerkendt som en elementarpartikel. Men jeg vil godt lige sammenligne og kontrastere Higgs-partiklen og moderne partikelfysik med den slags opdagelser, der blev gjort til der. Higgs-partiklen, vigtig som denne opdagelse selvfølgelig er, er vigtig af andre grunde end disse opdagelser er. Higgs-partiklen er, eller opdagelsen af Higgs-partiklen er i det væsentlige en konservativ opdagelse. I den forstand, at den bekræftede det, som fysikerne troede, og som de havde gode grunde til at tro, nemlig at den måtte eksistere, den bekræftede denne standardmodel. Det i sig selv er selvfølgelig vigtigt. Endnu vigtigere er det, at med den rent faktisk eksperimentelle opdagelse, vil man være i stand til at fortælle nyt om Higgs-partiklen, eller om de forskellige Higgs-partikler, for det er ikke sikkert, at der kun er en af dem. Men stadigvæk, man kan nogle gange læse, at opdagelsen af Higgs-partiklen her for et halvt års tid siden, er en af de allervigtigste, eller den vigtigste endda, opdagelse i videnskabens historie. Hvilket efter min bedste mening er at overdrive betydningen af den. Jeg vil godt nævne en passant, at jeg i øjeblikket er i færd med at skrive en bog, en populær bog, om de 50 største erkendelser, gennembrud, opdagelser inden for naturvidenskabens historie. Jeg overvejede naturligvis seriøst, om opdagelsen af Higgs-partiklen skulle med i det fine selskab, og konkluderede, at det skulle den ikke. Jeg mener simpelthen, at der er mange, mange naturvidenskabelige opdagelser, der historisk set har været vigtigere end Higgs-partiklen. Hele den udvikling, der har ført til Higgs, og som vi har hørt om i dag, den er i meget høj grad teknologidrevet. I den forstand, at højteknologiske instrumenter har været, skal vi sige, primus motor i den udvikling. Selvfølgelig ikke kun. Det har været et vekselspil mellem avanceret teori. Men i efterkrigstiden, der er det ikke nogen overdrivelse at sige, at det er teknologien, der har sat tempoet. Sådan har det ikke altid været. Det har forholdet mellem teori og eksperiment har ændret sig igennem historien. Jeg vil godt belyse den udvikling, der er sket inden for partikelfysikken igennem 100 år, med et par, hvad skal man kalde dem, sammenlignende slides. Vi har allerede hørt om Atlas-detektoren der, og altså, det er mildest talt big science det her. Ikke sandt? Her der har vi et menneske hernede. Og det her det er altså kun en af disse acceleratorfaciliteter, som man har brugt til at påvise Higgs, en detektor. Her der har vi den første, eller en af de første effektive partikelfysiske detektorer. Den her størrelse cirka, et meget, meget simpelt apparat, et tågekammer, som man kalder det. Og det der meget primitive, efter vores standarder i hvert fald, disse apparat, førte til opdagelser og til gennembrud, der efter min mening sagtens kan sammenlignes med Higgs. Man brugte det her apparat, eller en lidt mere avanceret udgave af det, for eksempel til at finde den positive elektron, positronen, i 1932 i den kosmiske stråling, og man brugte det til at påvise myonen, som blev nævnt, den tunge elektron, også i den kosmiske stråling, nogle år senere. Moderne partikelfysik kan man selvfølgelig ikke lave uden denne her type apparatur. Det betyder ikke, at man ikke kan få værdifuld grundlæggende erkendelse af om de fysiske videnskaber uden den der type big science apparatur. Her har jeg et andet eksempel på det samme, hvor jeg altså kontrasterer CERN og LHC-acceleratoren med
det her laboratorium, som mildt talt er anderledes. Men det er der på det der skrivebord om, med, i det der laboratorium, at Ernest Rutherford i 1919 påviste den første kunstige omdannelse af et grundstof til et andet, og dermed virkelig gjorde for første gang alkymisternes elgamle drøm om grundstofforvandling. En opdagelse, der trods alt hører til de helt store inden for fysik historien. Jeg bliver nødt til at sige lidt af det samme, som også Troels sagde, men jeg vil sige det på en lidt anden måde. Higgs og moderne partikelfysik kan ses som kulminationen af en ældgammel drøm, der går tilbage til de gamle grækere. Alting går tilbage til de gamle grækere, så vi skal ikke undre os over, at drømmen om enhed i naturen og enhed i naturbeskrivelsen også kan findes hos de præsokratiske filosofer. Det er unægteligt på en rent filosofisk og ikke videnskabelig måde. Men som jeg allerede har hørt om, så mener fysikere i dag, og de har gode grunde til at mene, at al fysik i princippet kan forstås ud fra fire fundamentale vekselvirkninger eller kræfter. Tallet 4 er ikke helligt, og det er ikke noget specielt smukt tal. Der kunne godt være flere, for eksempel. For en 20 år siden, der var der meget tale i fysikmiljøet om en femte fundamental kraft, der så viste sig ikke at eksistere. Ganske kort om disse kræfter. Det, man skal bemærke, det er altså, for det første har de forskellige rækkevidder. Nogle af dem er meget langtrækkende, og de har også forskellige styrker eller intensiteter. Fysikere taler om koblingskonstanter, som er relative mål for styrken af disse vekselvirkninger. Og de er givet ved de her alfaer hernede. Hvis vi vilkårligt sætter styrken af de stærke vekselvirkninger, som selvfølgelig er de stærkeste, det er ikke noget for ingenting, de hedder de stærke vekselvirkninger, til en, så får de andre vekselvirkninger de her styrker. Bemærk, hvordan at gravitationskraften er umådelig svag. Og det kan synes lidt mærkeligt i et historisk perspektiv, fordi gravitationskraften er trods alt den første kraft, der i en vis forstand blev opdaget. Gravitationskraften, alias tyngdekraften, har man selvfølgelig altid kendt i en vis forstand. Altså fordi man har altid vidst, at vi bliver hævet nedad mod jorden osv. osv. Men en teori for tyngdekraften blev altså først opnået i 1687, hvor Newton udgav sit berømte værk, normalt kaldet Principia. Det er et af videnskabshistoriens absolute klassikere. Og det er blandt andet i det værk, at Newton argumenterer for en fuld gravitationsteori. Det, man skal bemærke ved den, det er, at det her det er et af de første eksempler på en universel naturvidenskabelig lov. Og det betyder, at gravitationen er overalt. To vilkårlige masser i universet påvirker hinanden gravitationelt. Newton viste, at det er den samme kraft, der får et æble til at falde ned fra træet, som dirigerer månens afstand og dens omløb omkring jorden, og postulerede, og det er selvfølgelig et postulat, at denne kraft er af universel betydning. Og som vi allerede har hørt, så er Newtons gravitationsteori, det er jo stadigvæk god latin, hvis jeg må bruge det udtryk. Den er blevet erstattet i en vis forstand af Einsteins gravitationsteori, der er en bedre teori, men i mange, mange tilfælde, der bruger forskere den dag i dag Newtons gamle teori. Den første foreningsteori, eller en af de første, skyldes en dansker, og det vil ikke komme bag på jer, bør ikke komme bag på jer, at den dansker er Hans Christian Ørsted. På Newtons tid, der kendte man godt til elektricitet og magnetisme, men man mente ikke, at de to ting havde noget med hinanden at gøre. Det var to helt forskellige fænomener. Man kunne beskrive dem videnskabeligt og lave eksperimenter med dem, men det var to forskellige naturkræfter. Som bekendt, så viste Ørsted inde i Nørregade i sit laboratorium
i et berømt forelæsningsforsøg i 1820 i juni, at når vi har en elektrisk leder, der går, er i, over en magnetnål her, så vil magnetnålen påvirkes på magisk vis. Der er ikke nogen fysisk kontakt med dem, men den elektriske strøm genererer et magnetfelt. Han opdagede elektromagnetismen. Igen var det et fænomen, der kom bag på forskerne. Der var ikke nogen teoretiske grunde til at tro, at elektromagnetismen skulle være der, men det viste sig meget hurtigt, at Ørsteds konklusion var korrekt. Og i modsætning igen til Higgs, så hører denne opdagelse, der er en af de allervigtigste i videnskabshistorien, til den kategori, hvor forsinkelsestiden mellem en grundvidenskabelig opdagelse og så det teknologiske anvendelse af den var ret kort. Troels indikerede utvivlsomt korrekt, at der er ikke nogen grund til at tro, at man laver nye teknologier på basis af Higgs-opdagelsen. I det her tilfælde så kom de nye teknologier, og de kom meget hurtigt. 1840, der har vi de første elektromagnetiske telegrafer, og hele det telegrafsystem, der er blevet kaldt for Victoria-tidens internet. De to sidste opdagelser vil jeg kun nævne, eller de to sidste vekselvirkningstyper vil jeg kun nævne relativt kort. De er anderledes, meget anderledes end de to andre. Først og fremmest ved, at de er kortrækkende. De virker kun på ekstremt korte afstande, groft set af en atomkernes diameter, og en atomkerne er en meget lille ting. Desuden så beskrives de, og kan kun beskrives kvantemekanisk. Ikke desto mindre, så er der god grund til at sige, at opdagelsen af den stærke vekselvirkning, groft set det samme som de kræfter, der holder en atomkerne sammen, skyldes Ernest Rutherford i et klassisk forsøg fra 1911, hvor han påviste eksistensen af en atomkerne, mange år før kvantemekanikken. Den sidste af de kræfter, som Troels også nævnte en passant, og den, som vi i dag kalder de svage vekselvirkninger, er en historisk forstand groft set det samme som teorien for beta-henfald. Altså, når en atomkerne henfalder radioaktivt ved at afgive en beta-partikel, alias en elektron, og så følger der en neutrino med i kølvandet, sådan at energisætningen stemmer. En anden måde, ja, og hele den udvikling der, der selvfølgelig er meget kompleks, den har så ført til den moderne version af det, som man kalder standardmodellen, og som vi allerede har hørt om. Der går en relativt ubrudt linje igennem fra disse tidlige opdagelser og så op til den moderne standardmodel, som altså inkluderer tre af de fire fundamentale vekselvirkninger, den stærke, den svage og den elektromagnetiske, men ikke den gravitationelle. En anden måde at illustrere disse ting på, apropos den gravitationelle vekselvirkning, det er klart, at jeg ved ikke, hvor klart det er, men gravitationen, tyngdekræften, er på mange måder meget, meget anderledes end de her kræfter. Og der har i mange år, mindst i 30-40 år, været energiske forsøg på at lave en fælles teori, hvor alle fire kræfter beskrives inden for samme teoretiske ramme ved hjælp af samme type matematik. Man taler om kvantegravitation, og der findes masser af teorier for det, men ingen af de teorier er almindeligt anerkendte, og ingen af dem har nogen eksperimentel overbevisende evidens. Så man må nok sige, at den kvantegravitationelle teori eksisterer ikke. Ikke desto mindre er mange fysikere, utvivlsomt flertallet, overbevist om, at den nok eksisterer. Vi har bare ikke fundet den endnu, men det skal nok lykkes. Og når det lykkes, og hvis det lykkes, så vil man have det, som man nogle gange kalder teorien om alting. Theory of everything, som altså er en fusion af hele
gravitationsteorien, der beskrives Einsteins generelle relativitetsteori, og så hele det kvantemekaniske, alle de kvantemekaniske teorier. Og i princippet vil man så, ifølge denne her stærkt reduktionistiske version af en teori om alting, så vil man i princippet være i stand til at udlede entydigt alle lavere liggende fysiske teorier fra det. Det her billede skal man jo tvivlsomt ikke tage alvorligt. Bemærk, hvordan at forfatteren til det her billede, som er en svensk-amerikansk kosmolog ved navn Max Tegmark, der virkelig tror på det. Ikke bare altså, kan vi udlede de forskellige fysiske teorier deduktivt, vi kan gå hjælpe med også at udlede psykologi, sociologi skal der stå hernede, medicin og biologi, alting kan udledes fra denne aldeles urealistiske teori om alting. Denne historie, foreningshistorien, kan ikke bare følges i fysikhistorien, men kan også følges eller har en pendant til universets historie. I det mindste er konsensusmodellen, det vil sige, at den model, eller den opfattelse af universets historie, der er almindeligt anerkendt i dag, og vi har set forskellige billeder af den, jeg vil vise en anden version af det samme. Så vi går, om man så må sige, tilbage i tiden, og vi går så langt tilbage i tiden, som vi kan, og det vil sige 13-14 milliarder år. Så er vi heroppe, og der har vi altså denne magiske hændelse, som man i mangel af bedre kalder Big Bang. Og der mener man, og man, det er et sociologisk begreb, det betyder nok flertallet af de fysikere, der arbejder med de her ting. De mener, at her der var alle fire kræfter forenet til en superkraft. Efterhånden som universet udvidede sig, og det blev koldere, så er de forskellige kræfter blevet udkrystalliseret i denne superkraft. I første omgang, og næsten umiddelbart efter Big Bang, så har vi den elektrosvage kraft, og den splittes så op igen i den svage, og så på et tidspunkt, altså det er kun nogle få minutter efter Big Bang, så har vi de fire kræfter, som vi kan undersøge i dag. Men altså pointen er den, at ved at gå meget langt tilbage i universet, så går vi også tilbage til ekstremt høje energier. Og det er de energier, man prøver at efterligne i acceleratorerne om ekstremt høje temperaturer. Så vil disse kræfter smelte sammen. I øvrigt, man kalder denne tid umiddelbart efter Big Bang, hvor nogen formoder, at alle de fire kræfter, inklusive gravitationen, er smeltet sammen til en superkraft. Den tid kalder man Planck-tiden. Planck-tiden er en magisk tid. Og i realiteten, der ved fysikerne ikke en brik om, hvad der er sket før Planck-tiden. Det er sådan en barriere for erkendelse. Ikke i princippet, men pt. I praksis, og måske altid i praksis. Bemærk i øvrigt størrelsesordenen. Den fortæller os 10 minus 43 20. sekund. Den fortæller os måske, at man ikke skal tage det der tidsbegreb særlig alvorligt. Det er et tidsbegreb, man umuligt kan forbinde med nogen fysisk realitet. Meget ofte begår man den fejl, at man identificerer det matematiske symbol, som fysikerne kalder lille t, og som de kalder for tid. Man identificerer det med det, den form for tid, som vi kan aflæse på et ur. Men det er først og fremmest et matematisk symbol, og ikke andet. Så når fysikerne fortæller os, eller kosmologerne fortæller os, at universets alder er 13,75 milliarder år, og det er den bedste værdi, man har i dag, forbløffende præcis, så skal man ikke begå den fejltagelse at tro, at for 13,75 milliarder år siden blev universet skabt. Big Bang har intet at gøre med universets skabelse. Lad mig sige det samme på en lidt anden måde. Det her det er bare en anden version af det samme tegneserie. Vi har allerede været inde på noget af det. Tiden begynder, skabelsen, Big Bang. Og så, som Troels også gjorde opmærksom på, i de
i de første minutter, der sker der umådeligt meget. Altså, universet var vildt interessant i de første sekunder, eller mikrosekunder, hvorefter det blev sløvt og i en fysisk forstand temmelig ligegyldigt, som det er nu. Hver gang man i en eller anden fysisk formel støder på udtryk, der indeholder Newtons gravitationskonstant og Plancks konstant, så er man inde i et kvantegravitationelt domæne. Og det betyder, at det er et meget hypotetisk domæne, blandt andet fordi det ikke er testet eksperimentelt. Ja, lad mig afslutte med at sammenligne vores billede af universet med nogle af de billeder, man havde tidligere. Man har altid haft billeder og teorier for universet. Det går meget langt tilbage, det går meget længere tilbage, end da naturvidenskaben blev skabt. Her har vi nogle af dem. Og selvfølgelig er vores model af universet, vores viden om universet, umådeligt meget mere korrekt i en eller anden forstand, sandt og meget mere detaljeret og meget mere videnskabeligt end noget, man har haft tidligere. Ikke desto mindre, så har man haft disse forskellige idéer. Her har vi det her, det er fra middelalderen omkring 1290, hvor Gud skaber universet. Ikke på nogen tilfældig måde, men han skaber det som en ingeniør, eller arkitekt, eller matematiker, ved hjælp af en passer. Det er det klassiske univers, som eksisterede op til Kopernikus' tid eller senere, var på mange måder et hyggeligt univers. Det var lille, det var overskueligt, og i virkeligheden så var det ikke så lille og overskueligt og uoverskueligt, fordi at, lige før jeg går videre til det næste, jeg vil lige sige, hvis der var nogen, der skulle være i tvivl, det her, det er en lille klip fra Rafaels berømte billede af skolen i Athen, og det her, denne her person menes at forestille Ptolemaios, den store græske matematiker og astronom. Her har vi et par andre senmiddelalderlige og renaissance afbildninger af universet, som var meningsfulde set ud fra datidens tankeverden. Bemærk her for eksempel, det her det er engle. Englene var en del af universet, de var ikke mindre virkelige end ting af kød og blod, eller, og de var betydeligt mere virkelige end Higgs-partiklen for eksempel. Og alle de her himmelsfærer, de drejede jo så rundt om jorden, det er det geocentriske model, ikke sandt? Og der skulle være nogen til at dreje det rundt, men det har man så også englene til, der ved hjælp af sådan et sindrigt system kan dreje disse enorme himmelsfærer. Den slags teorier her er jo ikke videnskabelig efter vores standarder. Og under alle omstændigheder så er det blevet afløst af en helt anden type modeller. Så til slut vil jeg påpege, at selvom at det moderne verdensbillede er umådeligt meget mere videnskabeligt end det, som man havde tidligere, så er der ikke nogen grund til at gå i selvsving, eller at tro, at, at vi kender alle universets hemmeligheder. Der er vigtige og meningsfulde ting, ikke bare som vi ikke ved, som vi stadigvæk ikke ved, men der er også ting, om hvilke vi ikke engang ved, om de har et svar, og hvis de har et svar, om de så har et videnskabeligt svar. Og lad mig lige kort nævne et par standardting. For det første den absolute skabelse. Hvor kommer alting fra? Det er højst tvivlsomt, om det overhovedet er et videnskabeligt spørgsmål. Det kan muligvis besvares filosofisk, og det kan i hvert fald besvares teologisk, men om det også kan besvares naturvidenskabeligt, er der god grund til at tvivle om. Og der er flere andre spørgsmål af lignende type, mere konkret.
Moderne astronomer og fysikere, de siger ofte, at universet er uendeligt. Universets størrelse er jo noget, der altid har været diskuteret. Uendelighed er et frygtindgydende begreb. Og der er en kvalitativ forskel mellem at sige, om universet er uendeligt stort, eller om det bare er gigantisk og pervers stort. Er spørgsmålet om, hvorvidt universet i en rummelig forstand er uendeligt stort eller ej, er det et videnskabeligt spørgsmål? Måske spørgsmålet er, men svaret er ikke videnskabeligt. Jeg er temmelig sikker på, at det hører til en kategori af spørgsmål, man ikke kan besvare videnskabeligt. Ikke i nogen som helst fremtid, uanset hvor kloge vi bliver, uanset hvor mange observationer og eksperimenter, og der er elementære grunde til at tro det, så, og der findes visse andre spørgsmål af lignende type. Så altså, det jeg har sagt, det er bare, at på trods af de bemærkelsesværdige fremskridt, der er sket over en lang periode, så bør ydmyghed høre til en af de dyder, som også naturvidenskabsmænd og holder sig for øje. Så jeg kan ikke gøre andet end at afslutte med en ikke ukendt forfatter, der i Hamlet siger, "There are more things on earth and in the heavens, Horatio, than you can dream of in your philosophy." Hvor ordet philosophy skal forstås som naturvidenskab. Det galt på Shakespeares tid i slutningen af 1500-tallet. Det gælder den dag i dag, og der er grund til at tro, at det vil gælde i fremtiden også. Tak.